Hej med jer. I denne video vil jeg fortælle lidt om rejseprocessen, som var i 4 dage, 3 overnatninger og 4 dage. Dag 1 foregår sådan. Til jer, der har valgt grupperejse, der mødes vi i Kastrup Lufthavn. Vi flyver sammen til Istanbul, hvor vi bliver hentet af vores VIP-transfer, som kører os til hotellet. Efter vi har tjekket ind, der er det op til den enkelte, hvad det er, man har lyst til. Mit forslag er, at vi går ud sammen, spiser noget rigtig god mad og nyder det smukke Istanbul. Dag 2, operationsdagen. Vi står op, får os noget rigtig god morgenmad og går klar til at blive afhentet af vores VIP-transfer, som vil køre os til privathospitalet. Når vi så er i privathospitalet, så bliver det donorområde kontrolleret en ekstra gang, og I vil i fællesskab tegne din hårlinje, og der vil blive foretaget nogle blodprøver. Og hvis blodprøven er, som det skal være, så går hårtransplantationen faktisk i gang. Og jeg vil være der til at starte med, for at høre, om du har brug for noget, eller om du er okay. Derefter vil jeg gå igen. Jeg vil igen komme op til dig 3-4 timer efter, for at høre, om jeg kan gøre noget for dig, og høre, om du er okay. Derefter venter jeg på dig ved receptionen, så når du er færdig, så kører vi sammen til hotellet. Og der er det faktisk op til den enkelte, hvad man har lyst til. Om vi skal gå ud og opleve Istanbul og få noget god mad, eller om man bare har lyst til at være sig selv og slappe af på hotelværelset. Dag 4. Hjemrejsen og den første pleje. Vi står op, får os noget rigtig god morgenmad, venter på vores VIP-transfer, som kører os til privathospitalet. Det er i dag, du får vist, hvordan du skal behandle dit hoved de næste 14 dage. Og det er meget, meget vigtigt, at vi gør præcis det samme, når vi kommer hjem. Og jeg er til rådighed, både i Danmark og på klinikken. Så hvis der er noget, så skal I ikke holde jer tilbage. I skal endelig spørge. Derefter så bliver vi afhentet igen af vores VIP-transfer og bliver kørt til lufthavnen. Og igen, der flyver vi i fællesskab hjem til Danmark. Jeg håber, vi får en rigtig fed tur. Jeg er med jer hele vejen igennem, og jeg er med jer, når vi kommer hjem og et helt år frem, indtil det færdige resultat er på plads. Og endnu en gang tak, fordi I så med. Vi ses.